Så blev det den 7. december. Og det betyder, at vi skal have gang i den her igen. Lad os se, hvad vi skal prøve i dag. Åh nej. Det er de her chili kugler, chokolade kugler. Vindstyrke 9. Ja. Vi må bare prøve igen. Så jeg kommer til at løbe. Fuck, den brænder. Og vi slutter af lige nu. Så siger vi tak. Vi ses igen i morgen.